Ja, nu sidder jeg her i spænderihallerne, og i dag har vi haft den første af forhåbentlig en lang række af smarte onsdage. Og jeg har været vært i dag. Jeg hedder Jakob Knudsen, og jeg arbejder hos VIFIN, Videnscenter for Integration. Hvad er smarte onsdag? Bare lige for at repetere det for jer. Smarte onsdag er sådan et slags uformelt fælles kontor, hvor folk fra forskellige afdelinger sætter sig om og arbejder egentlig med deres daglige tjans, men så med muligheden for dels lige at snakke lidt uformelt hen over bordene, og så en gang imellem reflektere over dagens tema. Stedet, hvor det foregår, det her i spænderihallerne. Og jeg har som opgave at lige samle lidt op på, hvad synes jeg egentlig, der kommer ud af det i dag. For det første er jeg faktisk rigtig glad, fordi jeg havde sådan en idé om et lidt abstrakt begreb, som hedder Smart City i øjenhøjde. Smart City er altså et meget fint og fornemt koncept, som egentlig handler om, hvordan man tænker kloge løsninger i alle mulige sammenhænge. Det kan være inden for miljø, det kan være inden for kultur, og det kan være sådan set være hvad som helst. Men nogle gange så er det enormt abstrakt. Så jeg har prøvet at tænke lidt i, kan man tænke nogle tanker og nogle metoder, hvorpå at man som helt almindelig borger eller som ansat her i kommunen eller i sin virksomhed kan bidrage med små snedige løsninger. Så det er et lille abstrakt begreb, men som jeg håber ender med at blive til en metode, hvorpå man arbejder med Smart City her i dag. Dels så har jeg fået en masse indspark til et lille papir, et koncept, jeg arbejder på. Det vil jeg vende tilbage til lidt senere, hvad resultatet bliver af det. Men dels så har jeg faktisk også oplevet, at der kom en masse små uformelle snakke om alt muligt andet. Nogle idéer til, hvordan man kan arbejde med expats, det vil sige udenlandske folk, der arbejder her i kommunen. Jeg har snakket lidt med en lokal iværksætter, som har en idé om at lave en virksomhed, som arbejder med social økonomi. Det kan noget med digitale medier. Jeg fik nogle indspark fra hans side om, hvad er det egentlig, der er udfordringerne set fra hans ståsted. Jeg skal på en eller anden måde have skrevet alt det her sammen. Og det kommer, og jeg skal nok love at poste lidt på forskellige hjemmesider her i kommunen. Og så vil jeg ellers gøre opmærksom på, at om 14 dage, så er vi hernede igen. Og så er det Lene Lavets fra spænderihallerne, som har... egentlig så kører hun lidt videre på min idé her, men med vinklingen den kloge by. Hvad skal der til for en by opfører sig klogt? Jeg tror, det er det, jeg vil sige. Så vil jeg sige tak for i dag til alle dem, der var hernede, og håber, jeg ser jer igen, og ikke mindst, at vi ser nogle af jer, som ikke var der, men som kigger med her på filmen.